Nej, vi skal da have to, men vi laver da sådan en lille by. Vi skal have hver vores. Vi skal da have tre. Okay, jeg skal bare bruge 2.000 logs. Så er vi færdige. Se, hvor indgang hen. Vi skal da have hver vores, mand. Hey dudes, det er Kom Kina, og velkommen tilbage til The Forest Multiplayer, til endnu et mega fedt afsnit af The Forest, hvor vi spiller multiplayer. Håber jeg også, det er mindst lige så fedt som vores er, fordi vores den er, okay, den skal til at blive en lille smule nederen. Der er to mutanter, der har jeg set dem. Og den ene har en... Men det ved at blive lyst. Det er mega lyst nu. Og vi er super tæt på det sted, vi skal bygge vores base. Og vi flækker lige dem her. Åh, han er sur nu, han er. Han er sur. Okay, nu er han ikke så sur mere. Alright. Okay, jeg tænker, at vi er sådan forholdsvis sæt på snelandskabet. Skal vi ikke bygge nærheden af det, fordi så kan vi udforske det på et eller andet tidspunkt? Det skal jeg gøre. Det gør vi. Okay, jeg tænker, at vi går herned. Herned er godt. Er I med? Jeg er med. I er mega med? Yes, yes. Jeg har også fanget en hulekvinde her. Okay, jeg har fanget en hulemand. Men altså træerne, når vi fælder træerne, så respawner de ikke, så vi skal sådan lidt ind i skoven, tænker jeg, så vi er sikre på, at der er masser af træer omkring os. Fordi vi skal bruge psyko mange træer, når først vi går i gang. Altså, jeg mener cykel mange træer. Åh, oh, der er en skildpadde her. Ja, den skal også dø. Skal den dø? Det ved jeg ikke. Men hvis vi kunne finde et eller andet, der må gerne være noget vand i nærheden, vi kunne drikke, hvis vi skulle bygge en base her. Nogle gange så er der de der små bitte søer der. Men hvor er de henne? Ja. Drik vores egen urin, det skulle være så skide sundt. Det tror jeg altså ikke, det. Du drikker bare din egen urin. Det bliver altså ikke noget af her fra min side af. Wow. Åh, vildsvin. Der er vildsvin bag os. Skal vi nakke den? Wow, den springer på os. Ja, den er lige ved os. Den er aggressiv, hvad fanden sker der? Okay, den er den er nede, mand. Der er en til. Derovre. Høj. Der, bag træet her. Åh, au! Tabt. Bag træet herovre. Jeg ved ikke, hvorfor han står og kigger på sin... Min mand står beundrer sin hånd lige nu. Okay, vi dræber lige vortesvin. Åh oh, nej, men jeg kommer til at spise en eller anden rød svamp. Den, jeg er sikker på, at det er en god idé. Det er sikkert fint nok. Jeg kan ikke se problemet. Og rød med hvid prikker. Er det noget galt? Hvorfor skulle det ikke være fint? fluesvamp. Hvad er det, den hedder? Er det fluesvamp, den her? Ja, det er lige noget. Det er den bedste. Jeg kan ikke se noget. Der er sådan et... kan man drikke det her, mand? Kan du? Der er sådan en masse røde krydser, der begynder at... Åh, man kan drikke det her vand. Men det er måske ikke så smart at... Hvad fanden? Og det er urent det her vand, så mister man liv af det, eller? I don't know. Ja, ja. Min krop gjorde et eller andet mærkeligt. Vi kan ikke rigtig bygge her, når de er her. Fordi det kan godt være, der ikke er nogen lige nu, men de kommer altså tilbage. Vi kan bare fælde deres base. Jeg tror ikke, du kan fjerne de der... Selve bygningerne. Ja, der må du brænde den ned, hvis du kaster en molotov på mig og sådan noget. Skal du prøve? Prøv. Okay. Åh, oh, der er en Bambi herovre. Ja, den skal også dø. Alle skal dø i The Forest. Ej, så løber den lige igennem. Åh, oh, der. Ej, åh, oh, fuck. Almost die. Jo, der er ild i den nu. Ish, men jeg tror ikke, jeg ved ikke. Nej. Nej, nej. Det ved jeg, med spild af en molotov. Ja. Fik en ny. Ja. Og Bambi. Der er en bad boy herovre. To, tre bad boys. Alright. De er nok syv år, jeg prøvede at sætte ild til deres base. Åh, de er hurtige. Ja. Hvordan? Hun er nede. Dø så. Hvis lige det her cloth her. Kommer jeg og hjælper. Kom nu. Men altså, hvis vi kan finde et sted med en sø, eller et eller andet, vi kan drikke, det ville altså ikke være dumt. Og der er en til her. Åh, oh, han hopper rundt. Og oh, det bliver creepy, når det bliver nat, og de begynder at kravle i træer og sådan noget. Men kan vi ikke bare fortsætte sådan lidt op ad den her? Jo. Nu bliver der godt nok sne her, det ved jeg ikke. Hvor smart det er.
Skal vi bygge basen op i sneen? Så det bliver koldt. Ja. Men der er vand her. Der var sådan en dyb. Hvor er der inde i bag, Joey? Det var slået på ham. Så bare væk. Jeg har fundet en her. Han er død nu. Skal ham? Det var ham. Jeg havde tæveløs med ham. Right, så I siger, vi skal ikke bygge her i sneen. Det ved jeg ikke. Det kan godt være, at vi ikke er klar til det nu. Men fedt, der er kommet sne. Ja. Okay, lad os prøve den her vej. Det der billede af min mavesæk, eller hvad fanden det er, med et rødt kryds over. Ja, det kan jeg sige det ja, altså, den er... altså, jeg tror, du begynder at blive sulten sådan, når den er halvt tom. Men så den er kun lidt under halv, sådan. Ja, den er godt. Den er på en tredjedel eller sådan. Det er fint. Du er en tredjedel død, det er fint. Ja. Jeg kan ikke se problemer. Ja, det er fint. Der er flere bandits her, det er utroligt. Ja. Han er nøgen faktisk... op i sneen her. Jeg har faktisk ikke så meget mad, synes jeg. Nej. Men det, vi skal i gang i en base, så vi kan... undskyld. Vi kan begynde at farme lidt. Der er mega mange bambier her. Hvorfor har jeg ikke nogen pile? Jeg synes det også, nej. Jeg tror, den skal have to pile der. Jeg tror, den er super svær at få. Nej. Og det kan være, at vi kan få den et sted at bygge nu. Ja, det er imponerende. Det er imponerende. Ja. Jeg bliver ved med at trykke på tab, når jeg vil have mit inventory frem. Hvad med det her nede? Er det ikke sådan en sø? Eller en flod eller et eller andet? Det ligner det. Det er lige ved sådan en camp. Ja, det er det. Jeg synes bare, der er camps alle steder, mand. Lad os se på, om jeg drikker det. Den her, så. Hvorfor kan jeg ikke drikke det her, Joe? Hvad er det der deroppe? Der er sådan et eller andet rødt. Oppe af floden. Jeg kan forstå, hvad det er. Det der. Det er en busk. Hvorfor kan jeg ikke drikke det? Mm. Ja, i jeg vandet nu, men jeg kan stadig ikke drikke det. Jeg kan godt drikke her i hvert fald. What the crap? Der. Lige her kan jeg drikke. Gratis vand. Hvor langt væk fra den der base skal vi? Hvis vi gør det heroppe af, altså. Jamen det kan godt være, vi skal bare gøre det. Jeg er bare lidt bange for, at der ikke er nok træer her sådan. Oh. Så kan jeg ikke tage en øjle lige her. Og så begynder sneen, så bliver vi måske kolde. Ja, altså jeg vil gerne være tæt ved sneen sådan, det vil ikke gøre noget. Så vi vil lave ekspeditioner derhen. Jeg ved ikke, hvor tæt vi skal være på de der baser. Være lav. Men har du ikke nogen candy bars? Åh, det har jeg måske. Fan finder dem der, masser. Candy bars. Ej, eat a candy bar. Nice. Den gav lige halvt liv. Michael bliver fed i The Forest. Ja. Han lever bare candy bars. Mm. Fed, Michael. Ej, jeg løber rundt med sådan en tøs på ryggen her. Og spiser candy bars. Det er god cardio. Ja. Ja. Okay. Okay. Så vi skal bare finde et sted, hvor der er en sø eller et eller andet, og ikke nogen mutanter sådan lige i nærheden, og så kan vi bo der. Er det ikke det, vi er? Ja. Er det her sådan en kæmpe sø, det her? Eller er det havet, der starter her? Ja, det er en kæmpe sø. Det er jo lækkert, når jeg kan ikke umiddelbart drikke. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kan drikke. Oh, der er en krokodil her. What? Hvor er han? Den skal også dø, Joey. Der er en fugl, der er gået i stykker her. Nu er den gået endnu mere i stykker. Der. Den snappede lige væk her. Skal vi nakke den? Ja. Åh, den løber den. Men jeg tror, den bider rimelig hårdt. Jeg tror også, den bider rimelig hårdt. Åh, nej! Det gør den også. Hvem er død? Ej, men håber ikke. Ja, den tog altså også rimelig meget midt. Jeg ved ikke engang, om jeg kan tage et hug mere fra den. Jeg har bogenhårdt. Ja, det var venstre ved venstre hjørne i den venstre. Den er død nu. Hvem tager, hvem tager krudillehovedet? Det skal vi også have. Kan jeg ikke have mere armor på nu? Hvad fanden sker der? Der.
Ah, det er den. Åh, det er godt. Mids. Alright, jeg har masser af armor på, når det er helt åndssvagt. Men vi kan ikke drikke det her, siger I? Kan du drikke det? Jeg kan ikke få det til at virke, den der drik, altid. Jo. Nope. Jeg kan ikke drikke her umiddelbart. Så det er måske havet. Hej, hej, pil. Det er måske bare en... Det kan godt være, det er havet, der starter her. Men vi skal i hvert fald have fundet et eller andet sted at slå af, inden det bliver nat. Ja. Vi joler bare rundt, vi har ikke fundet noget sted at slå af endnu. The fuck? Hvorfor løber jeg rundt med den her lighter i hånden hele tiden? Det giver da ingen mening. Jeg tror, du kan få den til og fra ved at trykke på L. Jeg er ikke sikker. Jo. Det kunne jeg. Nice. Kan jeg så få et eller andet mere brugbart i venstre hånd? Hvor, der er fundet en sø her. Med fisk i. Yes. Så er det vel der, vi bygger? Ja, det ikke. Kan ikke drikke, eller? Jo, jeg kan godt drikke her. Gratis drikkevand. Oh. Hvor er der ikke... Der plejer at være sådan en spyd, så vi kan fange fisken. Der er et spyd dernede. Alright. Alright, så her bygger vi. Vi kan upgrade sit spyd, og så mit. Oh, med tænder og alt muligt. Og bones. Hvor er det vildt, det der spyd, Joy. Okay, hvor er det? Jeg tænker, at det første, vi bygger, det er et, ikke sådan et der. Kom nu, bog. Fire pit. Oh. En fire pit. Oh. Vi bygger en fire pit. Skade. Jeg ved ikke. Det ser vi, det er der er sult eller tørst. Vi bygger en fire pit her. Der er en, der lige har to sten. Der er to stener. There we go. Okay, så har vi varme, og så tænker jeg, at vi skal bygge sådan en log cabin. Men jeg ved ikke, om vi bare skal starte med at bygge et hunting shelter, så vi har et sted at save. Vi skal også bygge sådan en ting, man kan have mad op på, lidt tørre. Ja. Drying rack. Skal jeg bygge sådan en? Vi skal måske bare bygge alt muligt. Vi skal måske bare gå i gang med at bygge alt muligt. Ja. Okay, skal vi ikke lige prøve at se en gang. Det her træ her, skal vi ikke alle sammen aftale, at det er det eneste træ, vi ikke fælder? Okay. Fordi så kan vi lave sådan en log collector der. Eller sådan en sap collector. Jeg ved ikke engang, hvad den koster. Hvad den bruger. Jeg ved ikke helt, hvad den bruges til, men skal jeg have den? Ja. Jeg laver noget drying rack op af klipperne her. For jeg tror, ens meat, det kan spoil ens inventory nu. Den kan man have. Nå, ja, frisk meat kan spoil. Ja. Alright, jeg prøver what the crap. Sanity 93% har jeg. Strength plus, der er kommet alle mulige ting. Armor 90%, cold armor 0. Okay, så vi skal have cold armor også for at komme derop. Der står der, find Timmy, set up camp. Keep exploring, hanging cave, explore waterfall cave. Alright. Det må blive senere. Jeg prøver at finde sådan en sap collector. Var der ikke en, der havde sådan et, sådan en skildpadderskjold? Jo, jeg har en. Jo. Ja, hvis du finder dynamit, kan sådan noget skoven, kan du fælde mange træer på en gang. Vi skal have dynamit. Lad os lige aftale, at hvis der er nogen, der finder dynamit, så bruger vi det med det samme. Okay, men så skal vi bare fælde træer helt ud nu. Det skal være i de her camps der. Det skal være sådan en kasse med en masse dynamit. Hvorhen nede i... Nej, jeg tænker sådan nogle cannibal camps. Ja. Skal vi da finde? Hvorfor kan I samle op? Timber! Hvorfor? Timber! Timmy! Timmy! Hvorfor kalder de Brian for Timmy? Jeg ved heller ikke, han hedder Brian. Vi er enige om, han hedder Brian, ikke? Jo. Vi er enige om, han hedder Brian. Husk nemlig, at du kan holde to logs på en gang, eller? Åh, for fanden. Wasted. See you, man. See you, man. Jeg smider dem bare op i campen, jeg ved ikke, hvordan det er. Hvad vi har i gang i? Jeg tænker bare, at vi går bare i banken med at bygge alt muligt. Får vi en kæmpe base, og så bygger vi sådan op ad klippen, og så laver vi en wall, og vi skal have sådan en kæmpe base. Vi skal fælde cirka 1000 træer. Man kan sådan hoppe op og skubbe til træet, så det falder hurtigere. Hmm. Og også så det skifter retning. Vi skal bruge flere logs, dammit. Okay, så jeg bygger en... Dammit, kom nu frem, bog. Dum bog. Lockhole. Så havler det bare nu. Havler? Det er
Havler. Havler det? Ja. What? Så er jeg har lige været 25 grader. Nå, jeg er ikke engang at se ud mit vindue. Du har bare... Jeg har bare rullet ned. Jeg lever i sådan mørke landskab. Du har sat planker for... Ja, så solen bliver ude. Slut med sol. Skal aldrig nu sådan sol med. Okay, så vi har faktisk fået bygget vores første shelter nu. Shelter thingy. Nå, så træer gror ikke op igen, men de små pinde gør vist nok. Gør de? Ja, det tror jeg. Det tror jeg. Nej. Der vi går. Åh, jeg er forpustet. Jeg kan ikke bære mere. Han er i dårlig form, min mand. Men vi skal måske bare gå i gang med at bygge den der log cabin med det samme, og så vi har noget at bruge alle vores logs på. Mhm. Ja. Det synes jeg. Har I styr på, hvordan man bygger? Jo. Ja. Nice. Nogenlunde. Ish. Åh. Vi skal have effigies, mand. Ja. Åh. Ej, hvor er de klamme. De er mega fede. De er episke. Ja. Ej. Vi kan bygge en pæl med arme på. Ja, hvorfor har vi ikke gjort det nu? Jeg ved ikke. Og traps. Oh. En eller anden bygge lige den her færdig. Vi mangler tre pinde. Nej. Vi skal i gang med at bygge seje ting snart. Byg lige den her, men... Jeg står med de her logs, mand. Elevated structures. God damn it. Okay, så det er vores lockhole, og det er bare jorden her nu. Er det ikke det? Alright. Og der er en pin. Vi skal søge sig den her log cabin. Den er mega fed. Kan andre scene er ved at place noget? Hvor skal den være? Åh, bygget et eller andet færdigt. Her vi go. Ja, det kan jeg godt se det der nu. Har du også by? Nå, så er vi to. Skal vi bare smide logs på den? Skal jeg så slæbe min eller noget? Har du også bygget en? Ja. Nej, vi skal da have to, mand. Vi laver da sådan en lille by. Vi skal da have hver vores. Skal. Vi skal da have tre! Okay, skal vi bare bruge 2.000 logs. Så er vi færdige. Lad os se, hvor indgang hen. Vi skal have færre vores, mand. Hvordan? Alright, og så er det bare at gå i gang med at bygge. Hvor mange logs skal der til sådan en der? Du kan se ned i højre hjørne, eller venstre hjørne, hvor mange logs vi mangler i alt. Oh no. It's a lot. 260. We need to build. Men det er fint, ikke? Så længe vi bare sørger for hele tiden at filtrere, så er det fint. Ja. Og så bagefter, så skal vi i gang med at bygge en mur hele vejen udenom. Så er du selv forestillet, hvor mange logs det koster. Jeg tænker ikke så mange, men det kan være til fejl. Ja. Men, altså, jeg tror vi har fastslået nu, at vi ikke er et par, når vi bygger hver vores log cabin. Ja. Vi kan tydeligvis ikke lide hinanden. Det er også fandme. Skal vi have tre af dem her? Ja, vi skal have tre af dem. Og så skal vi have fælder bagefter. Det skal vi have. Og så skal vi have en mur, og vi skal bygge alt, hvad der er i spillet. Det er målet. Inden mindre kan gøre det. Spiser lige en candy bar. Og man har også stamina efter, hvor meget... hvor sulten du er. Jo mere sulten du er, jo mindre stamina har du at gøre godt med. Okay. Hvorfor er jeg covered in blood? Står ikke. Nå, get it. Har jeg gjort noget? Hvis vi ikke aftalte, når det begynder at blive mørkt, så går vi lige hen og skipper natten i fællesskab. Jo, okay. Fordi det nat er bare nederen. Nat sucks. Gather sticks en. Hvor mangler der en stik hen? Jeg har lige gjort den. Jeg bygger en sapklok derovre. Ah, okay. Se. Hvor kan jeg ikke hænge noget her på den her? Skal man have tingene i hånden for at hænge det? Det
begynder at blive lidt mørkt. Ja, mørkere. Der skal du. Okay, så det går, okay. Men det går godt, at vi bare skal gøre det nu. Skal vi, er I klar? Kom herover alle sammen. Jeg trykker på set. Hold set ned. Den står på 1 ud af 3, 2 ud af 3. Gør jeg det forkert? Formentlig. 1 ud af 3, 2 ud af 3. Jeg mangler en eller anden. What the crap? Okay, jeg skal tættere på måske. Ja, der, altså det kommer frem sådan, så du kan se den. Ligesom med save. Hvad se den? Jeg synes bare ikke, det skal. Au. Skal holde mig. Jeg ved ikke, hvorfor det ikke virker. Jeg står lige og brænder lidt. Men kan du se, den kommer frem med C og Z? Ja. Der er sådan en måne, og så holder du Z ned. Ja, det gør jeg, men... Der... Nu står 1 over 3. 2 over 3. Vi mangler stadig, Michael. Hvad er det? Fedt. Det er mig, der mangler, ikke? Jo, jeg kan ikke gøre det igen herfra. Jeg kan heller ikke gøre det igen. Altså, jeg står og holder Z nede, der sker bare ikke en skid. Men den kommer, altså du kan se at sæt er fremme. Jeg kan se sættet er fremme der, lige midt i skærmen, og så trykker jeg på sæt. Fordi Windows ser min sæt-knap virker. Det vil være sindssygt. Fedt. Alright, det gør det, det gør det, det gør det. Alright. Er det bugt? Okay, lad os prøve alt sammen at gå væk, og så lad os prøve kun at lade Michael være der. Kan du gøre noget nu? Prøv lige at gå hen til den igen. Altså, jeg kan ikke se, at der sker en skid, når jeg trykker på set. Nej. Hej. Jamen, så må vi bare give den gas. Kan jeg have noget at spise først, eller? Nej. Alright. Jamen, så spiller vi bare igennem natten også. Fedt. Jeg kan ikke trykke på C, ja. Du er mega bugt. Jeg er mega bugt. Mega bugt. Det bliver altså bedre, når vi får lavet os. Nå, så må vi bare overleve alle de angreb, der kommer om natten her. Ja. Det skal det nok ikke noget ved. Det kan være, vi skal blive lidt tæt. Det er det, vi skal have hver vores lockdown. Hvem fælder mit træ nu? Ja, hjælp. Væk. Find dit eget træ, mand. Nej. There we go. Oh. Alright, jeg er nødt til lige at lave mig et eller andet at spise. Nå, det var fedt, vi ikke kunne skippe natten. Det kører vi hardcore. Det kan jeg rigtig godt lide. Lave lige noget at spise. Er du bange for de der røde? Ej, der er nogen, der har været i gang med at fælde vores træ. Det eneste træ, der ikke må fældes. Der er nogen, der lige har hugget i det to gange eller sådan noget. Lad os fælde det. Don't do it, man. Raw rabbit collected. Ah, vi mangler stadig over 200. Ja, vi er snart færdige. Hvis man nu har fældet et træ, forsvinder det der pinde, der ligger ved jorden der. Hvis man venter. Nej, de burde ligge der sådan rimelig lang tid, tror jeg. Det bliver mega fedt der. Var det el, man kunne holde inden, så fik man lighter frem. Sådan, bum, easy peasy lemon squeezy. Alright. Jamen, det var fedt. Nu må vi bare til at være mørkt. Hele næste afsnit. Jo. Great. It's great. Og det er også fedt at bygge på bakken her, ja, så alle loksene, de triller sådan nedad. Når det bliver lyst, så finder vi bare 1000 loks nede på jorden. Ja, nede fra bunden af bakken. Altså, jeg er snart halvvejs med min. Okay, jeg vidste ikke, vi havde vores egen. Jamen, det er godt, at vi kun skal have én lock, det ved jeg ikke. Én lock, Kevin. Vi havde aftalt, vi havde fællesøkonomi. Ja, det har vi også. Den går bare, fællesøkonomien går bare til min lock. Oh, du har, hvem har bygget sådan en sap collector her? Mig. Alright, så fælder jeg bare det her træ alligevel. Nå, du må gerne fælde det, hva'? Det var her, SAP-collectoren skulle være. Vi har aftalt, SAP-collectoren skulle være her. Nu er der bare SAP-collector et helt andet sted lige pludselig. Så ryger træet.
You're thirsty, find clear water to drink. No. I will not do it. Soda, det var tasken. Kan ikke bare drikke den her? Nej, det er ikke regnet nu, så har vi ikke vand i den, det er klart. Alright. Bygge, bygge, bygge. Fuck nu af. Så. Oh. Kan I se, den mangler kun 200 logs? Ja. Og træerne bliver længere og længere imellem. Alright, alright. Ja, lad os sige, at det her, det var afsnit 2 af The Forest Multiplayer. Skal vi, er det ikke der, vi er nu? Vi er halvvejs med at bygge... Åh, der er vi at dø der. Halvvejs med at bygge vores lille by her. Det bliver mega fedt. Skal vi have fælder, vi skal have mur hele vejen ud om, og det bliver verdens fedeste by. Tusind tak, fordi I så med det ud. Hvis I gerne vil se endnu mere Forest Multiplayer, så husk, I kan vise mig det ved at smide en kommentar, smide et like, fortæl mig, hvad I synes. Og så håber jeg helt meget, at vi ses i næste afsnit.